Hej og velkommen til. Jeg hedder Asger Sørensen og ejer Asger Sørensen Vare Transport AS, som jeg startede i 1985. Her er hvad jeg kan tilbyde. Vi kører med blokvogne, som kan læsse op til 44 tons. Blandt andet så kører vi nogle generatorer, som er meget tunge. Men vi kører også gårdsten med egne følgebiler, og de kan blive helt op til 27-30 meter. Vi har kørt nogle store dimensioner, hvor vi var 5,40 meter høje. Ja, vi har også medbringer truk brug til at læse pallerne af direkte hos kunden. Blandt andet så kan vi køre pallerne helt ind, hvor kunden gerne vil have den. Vi kører blandt andet blækningssten for betongruben i Varde, og vi kører over det meste af Danmark. Vi har også gardintrailer. Sådan en gardintrailer kan åbnes på cirka 30 sekunder. Det er også noget, kunderne godt kan lide. Og de trailer dem bruger vi også til at stille ud til kunder, hvis der er nogen, der har noget gods, som de gerne vil have tid til at pakke ordentligt. Så stiller vi traileren, og så pakker de stille og roligt. Og når traileren så er læsset, så henter vi den og kører dem til varemodtager. Og det kan lige så godt være Sverige, som det kan være i Danmark. Vi har også maskintrailere, som vi bruger til at flytte landbrugsmaskiner, gummigede og gravmaskiner. Og vi også har udtræksudstyr til, så hvis det er større end normalt, så kan vi trække traileren ud, så de passer til de forskellige emner. Vi klarer også små som store opgaver, og vi kører fasttalt i hele Danmark. Vi har også lagerhotel, som ligger tæt på motorvejen E20. Det var det Esbjerg, hvor vi råder cirka over 3.000 kvadratmeter. Vi har kranbiler, som vi bruger til blandt monteringsopgaver, når vi monterer siloer. Her ses den første lastbil, som jeg kørte i, hos A.E. Groth, tilbage i 83. Og som I kan se, så er standarden i dag på de nye lastbiler blevet meget forandret. Jeg startede sammen med min bror, Ove Sørensen, tilbage i 1985. Vi startede med på Englands siden, altså vi kørte Englands gods ud fra Esbjerg Havn. Det foregik ved, at vi tog trailere, som kom ind med skibet, og så kørte vi rundt i hele Danmark. Og det gjorde vi de første 5-10 år. Derefter begyndte vi at udvide opgaverne til andre ting, så vi i dag kan klare mange forskellige opgaver. I firmaet er vi meget service-minded over for de specielle og hesteopgaver, der kommer ind. Vi har nok Danmarks dygtigste chauffører, som har været ved os i mange år. Og vi kører kun med danske biler og danske chauffører. Vi startede som sagt i 85, og i 86 der byggede vi kontor og halvfaciliteter på Møbelvej i Varde, og der holder vi stadig til i dag.